Jeg er Nicolas Desjardins, grundlægger af Q-Technology. Funktionel neurologi har været min praksis i omkring 15 år, og det er også det, der har fået mig til at præsentere træning, konferencer og seminarer i flere lande. Jeg har også lavet et komplet kursus i neuroatletisk træning, samt avanceret postologi. Jeg er den første til at hylde fordelene ved neurologisk aktivering og neurolymfatisk stimulering før fysisk træning eller sport. Jeg vil dog påpege begrænsningerne eller risiciene ved at gøre det i et tilfælde, hvor der er problemer for atleten, uanset om han er klar over dem eller ej. Den samme logik gælder også for funktionel neurologisk rehabilitering eller andre metoder, der interagerer med det proprioceptive system. Det, jeg vil fortælle dig, er guld værd i forbindelse med genoptræning eller fysisk forberedelse af en atlet. På trods af de teoretiske fordele ved neurologiske præaktiveringer i funktionel træning eller funktionel neurologi, kan det ikke svare til fordelene ved Q-teknologier af følgende grunde. Først, risikoen for nociception. Foraktiveringer kan generere fejlsignaler, nociception, på grund af flere faktorer. Dårlige ledvinkler. Neuromuskulære dysfunktioner kommer fra langsomme eller hurtige spindler, Golgi senorganer osv. Begrænsninger på facilniveau. Tatoveringer eller ar, der forstyrrer proprioceptive signaler. Balancer i det vestibulære eller cerebrale system. Indflydelsen af elektromagnetiske felter på kroppen. Så er der komplekse neurologiske interaktioner. Proprioceptive beskeder integreres i realtid via flere strukturer, hjernestamme, thalamus, sensorisk og motorisk cortex osv. Så snart et fejlsignal detekteres, aktiveres ubevidste beskyttelsesmekanismer, hvilket reducerer effektiviteten af præaktiveringer. Dette skaber en konstant kamp mellem beskyttelse af nervesystemet og funktionelle optimeringsintentioner. Q-teknologier er en unik løsning. De tillader at identificere og eliminere en stor del af kilderne til nociception. At geninformere nervesystemet, så det opnår optimal effektivitet. At give opfattet sikkerhed til hjernen, især ved at eliminere nogle af de primitive reflekser, der stadig er aktive. Dette er en væsentlig betingelse for at maksimere neuromuskulær ydeevne. Ingen neurologisk præaktiveringsprotokol, uanset hvor godt designet er, kan kompensere for disse grundlæggende fordele. Vigtigheden af timing og ideelle betingelser for test. Det er vigtigt, at den person, der testes, er i en fastende tilstand neurofysiologisk set. Ellers accepteres minimum 2 timers hvile efter aktivitet. For hvad? Efter en periode med inaktivitet er nervesystemet i en optimal tilstand til at reagere på fordelene ved Q-teknologien. Hvis der ikke blev udført fysisk aktivitet i løbet af dagen, er effektiviteten af testene endnu mere signifikant. Lad os nu tale om at kombinere Q-teknologi med neurologiske præaktiveringer. Når først Q-teknologi er anvendt, og centralnervesystemet er optimeret, kan neurologiske præaktiveringer forstærke gevinster uden risiko for nociceptive konflikter. Det er stadig nødvendigt at revurdere præaktiveringsbehovene for at sikre, at de stadig opfattes som gavnlige af klientens nervesystem og ikke fører til neural overbelastning eller nociception, fordi de var baseret på en neurologisk model af klienten, som ikke længere er opdateret eller tilpasset. Denne sekvens sikrer en kombineret effekt, der forstærker resultaterne på mobilitet, stabilitet og kropsholdning. Hovedformålet med Q-test er at sikre, at den teknologi, der er valgt for hvert individ, eliminerer nociceptive elementer og harmoniserer nervesystemets tilstand. Dette muliggør optimal funktion af CNS, uforlignelig med klassiske tilgange såsom funktionelle præaktiveringer. Sammenfattende, uden Q-teknologi, præaktivering er begrænset af ubevidste faktorer og fejlsignaler, samt elektromagnetiske forstyrrelser. Med Q-teknologi, centralnervesystemet er befriet fra flere konflikter, hvilket skaber et ideelt miljø med sikkerhed og velvære for at maksimere ydeevne og restitution, udover at hjælpe med at forhindre skader. Er du klar til at accelerere opnåelsen af dine mål og frigøre dit sande potentiale? Besøg webstedet Q-Store for at finde et teststed i din region, eller selv blive en Q-Technology repræsentant eller ambassadør.